Først så vil jeg gerne sige tusind tak for invitationen til at komme og fortælle lidt om, hvordan vi forsøger at transformere Billund op til at blive den egentlige børnens hovedstad. Men inden jeg starter, så vil jeg fortælle jer lidt om, hvad Billund Kommune egentlig er for en størrelse. Det er en af landets små kommuner med 26.500 indbyggere. I selve Billund, der bor der lige omkring 6.000. Vi har 18.000 arbejdspladser og en arbejdsstyrke på 14.000. Og det betyder faktisk, at Billund er den kommune i Syddanmark, der har flest arbejdspladser per 100 indbyggere i den erhvervsaktive alder. Vi har en indpendling til kommunen på 8.000 om dagen og en udpendling på 4. Og så har vi faktisk oplevet en vækst i antallet af arbejdspladser på 2,4% siden krisen den ramte i 2009. Så vi har en jobskabelse, der ligger langt over gennemsnittet. Andelen af arbejdspladser, der varetages af højtuddannede, det er faktisk også den højeste i Region Syddanmark. Og så har vi ikke mindre end 57 forskellige nationaliteter, som bor hos os. Vi har 3 millioner turister, som hvert år kommer ind til kommunen. Og med Danmarks anden største internationale lufthavn, så er der knap 3 millioner passagerer, som rejser til og fra Billund om året. Så alt i alt, så går det faktisk meget godt i Billund Kommune, og det letteste vil jo faktisk være bare at læne sig tilbage og nyde succesen. Men ikke desto mindre, så er der nogle mennesker i og omkring Billund, som har ambitioner for områdets fortsatte udvikling. Og da der skulle lægges en ny strategi for at skabe yderligere vækst og udvikling, så tog man, som I sikkert også har gjort det, udgangspunkt i områdets styrkepositioner og visionen om børnens hovedstad, den opstod. Når jeg så kommer rundt i landet og siger Billund, børnens hovedstad, så siger de fleste, jeg møder på min vej, ja selvfølgelig. Og hvorfor gør de det? Det gør de, fordi det her er en af verdens største legetøjsproducenter, Lego, gennem de sidste år, 80 år, har haft sit udspring og sit hovedsæde. Det er her 4.000 danske og udenlandske medarbejdere hver dag arbejder med at udvikle produkter og services til børn. Det er også her, Legoland ligger, et sted, som alle børn i Danmark kender og langt de fleste har besøgt. Og sidste skud på stammen i den her scene af Lalandia, som børn og deres familier også valgfarter til fra nær og fjern. Så på den måde, så har vi et godt udgangspunkt for at kalde os børnens hovedstad. Men børnens hovedstad er meget mere og andet end det. Børnens hovedstad, det er en vision. Det er en vision om, at Billund skal være stedet, hvor børn lærer gennem leg og er skabende verdensborger. Visionen handler om, at vi vil give børnene vores fremtid de bedste betingelser for et godt liv, hvor de får de kompetencer, der er nødvendige i en stadig mere global og kompleks verden, nemlig de kreative, de problemløsende og de sociale færdigheder. Og al forskning peger faktisk på, at de kompetencer, dem opnår man bedst, når man leger. Så hvis børn de skal vokse op i et samfund, hvor de skal være kreative, så er de nødt til at lege. Og de elsker at lege, ikke fordi det er let, men faktisk fordi det er svært. Og så kan man spørge sig selv, hvem vil ikke gerne have sine børn til at vokse op i et miljø, hvor de er jo udgangspunktet. Jeg ved i hvert fald godt, hvad mit svar er. Så det var afsættet, da politikerne i Billund Kommune sammen med Lego-fonden i 2011 formulerede visionen om børnens hovedstad og besluttede sig for at indgå i et offentligt-privat partnerskab, også kaldet Børnens Hovedstad AS, med det formål at realisere visionen. Det var ønsket om at give børn de bedste vilkår for et godt liv, og gøre Billund til stedet, hvor man fra hele Danmark, ja faktisk fra hele verden, kigger hen, når man vil blive klogere på børns læring og udvikling. Og sidst, men ikke mindst, selvfølgelig at skabe vækst og udvikling i Billund Kommune.
Udgangspunktet er, som Godfred Kirk Christiansen så flot har formuleret det, det bedste er ikke for godt, for børn fortjener det bedste. Ind i det her partnerskab, der bringer Lego-fonden sin store viden og globale netværk inden for børns leg, læring og kreativitet, og ikke mindst sin udviklingskapacitet. Og Billund Kommune, de bringer råstoffet, nemlig børnene og de fagprofessionelle, der omgiver børnene i deres hverdag, i skoler og institutioner bredt. Nu er jeg jo ikke ansat i Billund Kommune, så jeg synes godt, at jeg kan tillade mig at give byrådet ros for den beslutning. Fordi det er faktisk en meget modig beslutning at sige, at man vil være børnenes hovedstad, fordi det rejser en lang række forventninger hos den enkelte borger. Betyder det, at vi skal være færre elever i klasserne? Betyder det, at der er flere pædagoger i institutionerne, flere legepladser, bedre cykelstier osv.? Udgangspunktet bliver meget nemt, at der skal være mere af alt, når det handler om børn. Og forståelsen for, at det er det lange seje træk, og ikke noget, der sådan er fikset med et snuptag, er ikke nødvendigvis særlig stor, og det har og kan indledningsvis godt give lidt bagved. Så politikerne har været på en kæmpe stor opgave, nemlig at få fortalt, hvad det her det egentlig handler om. At det handler om måden, hvorpå vi gør tingene, og ikke nødvendigvis om for meget. I forhold til de ansatte i kommunens skoler og institutioner bredt, så synes jeg, at politikerne med den her vision har udvist dem en uendelig stor tillid. De har nemlig med visionen sagt, at vi tror på, at I kan og vil hjælpe os med at gøre det her muligt. At I har kompetencerne til, at det kan lykkes, og hvis I ikke har det, så giver vi jer den kompetenceudvikling, der er nødvendigt for, at det kan. Men al begyndelse er svær, når man lander sådan nogle partnerskaber som det her. Der er forskellige kulturer, der skal mødes, ender, der skal nå sammen, og prioriteringer, der skal foretages i de strukturer, der nu engang eksisterer hos partnerne herinde. Kommunal organisation og en meget stor global privat virksomhed. Og de første par år er også gået med, at man har skulle lære hinanden at kende, prøve forskellige ting og initiativer af, for at finde ud af, hvad det er, der virker, og i det hele taget finde ud af, hvad der ikke virker, og hvem der kan og skal bidrage med hvad. Så i sommer 2014, der blev der lagt en ny strategi, hvor man har tunet sådan mere skarpt ind på de indsatsområder, som vi skal beskæftige jer med. Der er fire. Det ene det er leg, læring, kreativitet. Det andet er at skabe en by i børnehøjde. Det tredje handler om børnens hovedstad erhverv. Og det fjerde er engagement og samskabelse. Jeg vil sådan lige kort ridse op, hvad formålet med de forskellige indsatsområder er, så giver jeg nogle eksempler på, hvordan vi i vores dagligdag arbejder med de her ting. Leg, læring, kreativitet. Som sagt, så er der fokus på at skabe de bedste betingelser for børns læring gennem leg. Og det at udvikle nogle metoder og nogle modeller, der kan inspirere fagprofessionelle, såvel i Danmark som i resten af verden. Og de projekter, vi kaster os over, de defineres i et tæt samspil med Lego-fondens eksperter fra deres globale videns- og forskningsnetværk, og så de fagprofessionelle i Billund Kommune. Et af de største projekter, vi har gennemført vi i efteråret 2015, det var Billund Bills Music, et gigantisk projekt, der involverede 4.000 børn i alder 0-16 år. Børnene de skulle hen over en uge udvikle deres eget musikinstrument med de materialer, de nu måtte have lyst til. De skulle komponere et stykke musik, og så skulle de fremføre det på en koncert. Det lyder sådan, som en almindelig tværs uge, tænker I måske nok. Men vi har lavet det her projekt uge i samspil med et forskerteam fra Tufts University i Boston, så
som har klædt lærerne på til at gennemføre sådan en elevdreven undervisningsuge, der skal række ind i forskellige fag. Og de her forskere, de har fulgt projektet under den uge, det er også løbet af staten, for at kunne evaluere og dokumentere, hvad det faktisk er, der sker, så vi kan få en værktøjskasse ud i den anden ende, som andre kan få glæde af. Det var helt vildt, vil jeg sige. Børnene, de elskede det her, som en af dem sagde, tænk at få lov til at have no limit på fantasien i en hel uge. Tænk at få lov til at arbejde uden, at der er en voksen, der står og siger, når du har gjort A, så skal du gøre B. Børnene, de var engagerede, de var motiverede, de var fantastisk kreative og enormt reflekterede over, hvad det var, de oplevede, når de byggede og afprøvede. Og så synes de faktisk også, at det var sjovt. Jeg vil ønske, at alle børn fik lov til at arbejde på den her måde. Har institutionerne, er de blevet tvunget til at være med til det her projekt? Nej, det er det ikke. Det har været frivilligt for hver enkelt samtlige skoler og dagtilbud, offentlige såvel som private, melde sig under fanerne. Forskerne, de har også været helt op at køre, fordi det er faktisk første gang, de har fået mulighed for at prøve sådan en metode af i så stor skala. Og det er der kommet nogle ret valide resultater ud af i forhold til, hvad det betyder at køre sin læring, sin undervisning på den her måde. Rapporten den bliver offentliggjort i næste måned, og den stiller vi selvfølgelig til rådighed, så den kan inspirere forhåbentlig også nogle af jer. Selve den her uge, den kulminerede med en festival, en musik i tide festival, hvor der var 300 koncerter på spredt ud over hele kommunen, hvor det var både børn, men også fagprofessionelle, som opførte deres musik. Vi havde uddannet 65 unge børn i alderen fra 13 til 16 år som kulturcrew til at kunne drive og sikre, at det her det løb af staten, som det skulle. At man bliver overrasket over, hvad børn de kan, når de får lov til også at tage ansvaret for det. Vores håb det er selvfølgelig, at vi kan skabe en årligt tilbagevendende tværsuge omkring Billund Bills, hvor metoden den kan anvendes på tværs af fag og aldersgruppe, og på den måde være med til at stimulere børnenes kreative og skabende kompetencer på et sjovt måde. Et andet initiativ, som vi startede op sidste sommer, er en børnejournalistuddannelse. En børnejournalistuddannelse, som er løbet over 13 uger, og som har involveret 5. klasses elever med en lille journalistpiger i sig. Børnene de er kommet fra skoler fra hele landet, og det er udviklet i samarbejde med os. Danmarks Radio, Ultra, Berlingske Medier, Microsoft og Syddansk Universitet. Og det skal give os en indsigt i, hvordan nyheder de vil se ud, når de skabes af, med og for børn. Børn er blevet præsenteret for nogle værktøjer, og så har de fået frit slag til at producere, hvad de har fundet relevant og interessant, og hvordan de vil præsentere det. Vi har for eksempel haft en madanmeldelse, der er lavet på rap, som ligger ude på de sociale medier, meget, meget kreativt. Der har været sindssygt meget energi i vores børnetilstudie i de 13 uger, uddannelsen har kørt. Børnene har fortalt historier, de har stillet spørgsmål, de har klædt sig ud, de har filmet, de har klippet og ikke mindst leget. Der har været en studieleder koblet på, og de har været støttet op af 3 mentorer, som alle er journaliststuderende ved Syddansk Universitet. Vi kører uddannelsen igen i efteråret i år, fordi målet det er, at vi skal have fundet en forretningsmodel, der gør det muligt for en anden uddannelsesinstitution at kunne drive det her videre, så også, at der også i fremtiden vil komme mere fokus på nyheder for børn, for børn og med børn. Det handler grundlæggende om at skabe, at lade børnene skabe, at få indrettet og skabt de platforme, der gør det muligt at motivere
børn i alle aldre til at få tingene i hånden, prøve sig frem, evaluere, reflektere, skille ad, prøve igen og finde ud af, hvad der virker. Og det handler om at benytte de platforme, der allerede eksisterer, for at det kommer til at ske. I Billund har man valgt at ansætte en egentlig maker-facilitator med udgangspunkt i biblioteket. Maker-facilitatoren skal være med til at igangsætte den her kultur i såvel formelle som uformelle sammenhænge. Han skal inspirere skoler, dagtilbud, kulturinstitutioner og frivillige organisationer til at sætte turbo på legen, på læringen og på kreativiteten, og der er allerede godt gang i butikken. Lige nu der kører vi et projekt, der hedder Børn til alle tider i Børnenes Hovedstad, hvor 200 børn er involveret i et projekt, hvor de sammen med professionelle lydkunstnere, lokale historiske arkiv og ældre Billundborgere skaber en soundbog, der binder børns erindringer om deres by, før, nu og i fremtiden sammen. Børnene de skal fortælle om steder, der betyder noget særligt for dem nu, og så skal de kobles op med de ældre borgers fortællinger og perspektivere det hele ind i fremtiden. Der kommer en app ud, så man kan gå turen rundt i byen og høre de her mix mellem børn og gamle børn, der fortæller byens historie. Fortællingerne de bliver efterfølgende samlet i en teaterforestilling, som vores kulturskole i samspil med børnene både skriver og opfører. Tager vi et andet projekt, også noget kultur, Capital Art. Og her der skal børnene igen sammen med en professionel kunstner, ikke en, men flere professionelle kunstnere, skabe og udvikle bænke til vores byrum. By børnehøjde, nævnte jeg. Når vi nu siger, at vi vil give børn de bedste muligheder for at lære gennem leg, så er vi også nødt til at se på de udfoldelsesmuligheder, de har i byrummet. Hvad skal der til for, at en by inspirere og motivere til aktiviteter for børn og deres familier, som skaber liv, leg og glæde, og som gør byen til et helt unikt sted at vokse op, som gør byen til børnenes hovedstad. Det spørgsmål har Billund Kommune, Kirkeby og Realdania taget ret alvorligt, og de har haft Big og Bjarke Engels til at komme med et bud herpå. Det er der kommet sådan en ret visionær byvision ud af, en byvision, som for øvrigt lige har fået Danish Design Award for det mest visionære koncept. Visionsplanen den skal på den lange bane være med til at manifestere Billund som børnens hovedstad, og som skal gøre det muligt, at byen den kommer til at vokse sig større, end den er i dag. Vi håber selvfølgelig, at byplanlæggere og arkitekter, nationale og internationale, vil komme og lade sig inspirere, så igen det, vi laver, kan komme andre til gang. Men der er allerede rigtig mange ting i gang i byen, fordi et af visioner med andet er handling. Lige nu der investerer Lego-koncernen massivt i udviklingen af deres fysiske faciliteter med meget stor respekt for deres rolle i børnens hovedstad. Og lige midt i centrum af Billund, hvor det gamle rådhus stod, der er der pt. En gigantisk byggeplads. Her er man i gang med at bygge Lego House, en ny oplevelsesattraktion på 12.000 kvadratmeter med forventet 260.000 årlige besøgende. Lego House skal stå færdig i udgangen af 2017, og det vil indeholde en del af det vil være, fortælle Lego historien, men det vil også være et eksploratorium, hvor børn i alle aldre kan komme og eksperimentere med det at bygge. Det konkrete indhold, det er stadigvæk ret hemmeligt, også for mig. Men det, der er særligt, det er, at huset, det er faktisk, halvdelen af huset vil være åben for offentligheden, herunder også de terrasser, som er, der er tagterrasser på den her kæmpe store bygning. Og det gør det muligt for byens borgere også at indtage det her rum som en del af deres daglige hverdag. Det er klart, at med så stor en institution, tror jeg, vil kalde det lige midt i centrum af en relativt lille by,
så vil det komme til at betyde rigtig meget for de mennesker, der bor der, og selvfølgelig også for dem, der kommer på besøg. Altså at sige, I skal tage os ned og se det. Lego House, det er inspirationen, er selvfølgelig taget fra Lego-klodsen, og det bliver ganske enkelt fantastisk et sted i verdensklasse. Billund Kommune er samtidig i gang med at udfærdige et paradigme for udendørs læringsmiljøer. Et paradigme, som skal danne grundlaget for den fysiske indretning af pladserne rundt omkring i byen, så de inspirerer til at blive udforsket og brugt af byens børn og borgere, men selvfølgelig også for de 3 millioner turister, som hvert år kommer og besøger os. Og så kan jeg sige, at Billund Kommune også investerer ret meget på anlægssiden. De er ikke kun Lego. Og ved måned, der åbner det nye renoverede bibliotek nede midt i Billundcenteret. Det er biblioteket, hvor børn går på bøgerne. Og biblioteket var faktisk også nomineret til en af priserne ved Danish Design Award. Det er et bibliotek, som selvfølgelig vil blive det helt naturlige samlingspunkt for byens børn og borgere. Samtidig så renoveres og bygges der skoler og dagtilbud. Alt sammen initiativer, som gør den her by til noget helt særligt, når man er barn eller har børn. Og så tror jeg for øvrigt, at Billund Kommune er det eneste kommune i landet, hvor man i sine anlægsudbud beder tilbudsgiver forholde sig til, hvordan de vil involvere børn i byggeprocessen og holder dem op på det. Et element i at skabe en by i børnehøjde har etableret en international skole, og jeg vil sige, at den internationale skole har 2,5 år på banen. Der er 250 elever allerede. I alt står det færdige, og forventningen er, at vi har 500 gæster, eller ikke gæster, børn, som er på den her skole. Den her internationale skole er noget helt særligt, fordi den faktisk er 100% gennemsyret af Lego-fondens værdier for læring gennem leg. Og det er et sted, som er med til at tiltrække udenlandske arbejdskraft til lige nøjagtigt vores kommune. Lige nu har de valgt og bosat sig mange af dem i Vejle og Horsens, men det vi kan se nu, det er, at de faktisk begynder at flytte til Billund, fordi at skolen den er der. I første kvartal i år har vi haft en tilflytning på 258 borgere. 85% af dem kommer et andet sted fra end Danmark, og det er ikke flygtning. Jeg iler videre. 3 minutter eller hvad? Nå, børnens hovedstad er, at hvis vi siger, at vi vil skabe de bedste betingelser for vækst og udvikling, og for at tiltrække kompetent arbejdskraft, og vi samtidig siger, at vi vil skabe de bedste betingelser for, at børn de kan udvikle sig gennem leg, så de kan blive skabt en verdensborger, så er vi også nødt til at give de virksomheder, som arbejder inden for det her felt, optimale betingelser for, at de kan skabe vækst. Sønderborg var inde på det tidligere, og vi har en udfordring med, at de unge mennesker de flytter fra byerne for at læse videre, og de har en tendens til ikke at komme tilbage. Og samtidig så er det hos os, ligesom hos jer andre, sådan at virksomheder de placerer sig, de flytter altså ikke bare lige sådan en kommune, man skal kunne tilbyde noget helt unikt. Det man kan sige hos os, det er, at vi har noget unikt at bygge på. Vi har Lego-koncernens tilstedeværelse, vi har Lego-fondens globale vidensnetværk, men trods det, så sker det jo ikke af sig selv. Så vi er i gang med lige nu at bygge på 3 ben. 1. Fonden etablerer et globalt videnscenter inden for leg, læring og kreativitet. Vi åbner om 14 dage et laboratorium, hvor 30 virksomheder fra Danmark, primært men fra Syddanmark, kan komme og udvikle på deres produkter og services til børn, sammen med børn. Og Billund Kommune har afsat midler til at etablere et egentligt vækst- og iværksætterhus, hvor vi kan få det hele samlet. Og nu skal jeg nok skynde mig. Jeg har bare lige en sidste ting. Der er nemlig ikke noget, vi har kaldt børnets hovedstad, hvis kommunens borgere de ikke oplever det som det. Ord og handling skal følges ad. Så børn og deres familier, de skal være vores fremmeste ambassadører, og det er vi kun, hvis det giver mening for dem.
Så i alt, hvad vi gør i de tre første strategiske indsatsområder, vi arbejder, der gør vi alt, hvad vi kan for at engagere børnene og deres familier i de ting, vi laver. Så vi skaber det sammen med dem, så vi sikrer et ejerskab og ikke mindst en lokal stolthed over det, der sker i Billund. Og så har vi brug for partnerskaber, der rækker ud over kommunen. Vi har brug for at samarbejde med andre kommuner, andre skoler, institutioner, ministerier osv., for at vi kan lykkes med det her. For børnenes hovedstad, det tager rigtig nok sit udgangspunkt i Billund, men ambitionen er faktisk, at det skal være til glæde for børn i hele Danmark, ja, faktisk for børn i hele verden. Tak for ordet.